Fredag aften mødte en masse forventningsfulde gæster op til premiere på Fredericia Teater til Disneys Klokkeren fra Notre Dame. En af dem er et kendt ansigt på teateret. Anders Birkow havde en rolle i Disneys Den Lille Havfrue. Jeg forventer en fantastisk professionel og begejstret forestilling. Altså, disse unge mennesker, som jeg har spillet sammen med i Den Lille Havfrue, de har en energi og en spillelyst, som er ubetalende. Og så kan de deres kram. Det er det, der er så fedt. Jeg har store forventninger til en kæmpe oplevelse. Altså, specielt med Søren Møller ved roret, fordi altså, han tager det ud over nogle stepper, som er helt ubetalende. Anders Birkow mener, at Fredericia Teater kan noget helt specielt. Det særlige her med Fredericia Teater, det er, at det kan man sige, at de genopfinder magien, teatermagien. Og det er det, jeg synes, det er så vidunderligt. Det er ikke bare at gå i teater. De opfinder noget nyt hver gang. En anden gæst, der glæder sig til teatrets magi, var Legos administrerende direktør. For mig, mit forhold til Klokkeren fra Notre Dame, det er jo en barndoms erindringer, både at se som spillefilm og som et Disney-eventyr. Det er sådan en klassiker på linje med et H.C. Andersen-eventyr. Også Bent Jensen glæder sig til aftens premiere, som han mener er med til at sætte Fredericia på Danmarkskortet. Jamen, jeg håber simpelthen bare, at den beriger og rører, og det bliver en oplevelse. Jeg har ikke nogen sådan spændende forventninger til, at det skal være det eller hint, men jeg er helt sikker på, at det bliver en oplevelse. Og så er det for mig en fest i Fredericia. Det er fantastisk, at vi har et teater, der sætter os på Danmarkskortet. Så skønt. Der er på forhånd solgt over 30.000 billetter til Klokkeren fra Notre Dame.